Hej, det er Grisha, og velkommen til min video. I dag tænkte jeg, at det kunne være ret sjovt at gå igennem en blå bog og ligesom se, hvad det er, folk egentlig har skrevet. For det er et stykke tid siden, jeg sidst har kigget i den, og jeg har da nok glemt det meste af det. Så den ser sådan her ud. Den er ikke super spændende. Den er fra 2018, da jeg blev student fra Kalundborg Gymnasium, eller Kallegym, om du vil. Så ja, jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Og så har vi en indholdsbetegnelse, der ser således ud. Det kan man overhovedet ikke se. Så nu skal jeg bare lige huske, hvilken klasse det var, jeg gik i. Tredje sæt. 211. Kan jeg se, om jeg kan gør det her uden at vise de andre billeder. Det var vores klassebillede fra 3. sæt. Og fordi det var et sæt, så var det sådan, haha, vi sover alle sammen på det her billede. Så vi kom alle sammen i nattøj, eller havde i hvert fald taget nattøj med til at klæde om til det her billede. Det var faktisk en udmærket dag. Og vores forord til den her bog er shout out til Engsvang. Engsvang var fraværsmanden på vores gym, og han var også vores klasselærer, eller han var vores engelsklærer, og vi havde derfor et rigtig godt forhold til ham. Jeg ved ikke, om det her er en ting på alle gymnasier, men i hvert fald sætter X-klasserne på vores gym var slackerlinjen. Derfor var det lidt ironisk, at vores klasse havde fraværsmanden som lærer, og der er nogen, der siger, at det var derfor, vi overhovedet kom igennem gymnasiet. Så det var sådan lidt en inside joke. Man skulle selvfølgelig være der, ellers giver det ikke mening. Og jeg kan se, jeg er nummer 1 i den her bog. Det var da nemt, så behøver jeg ikke at bladre så meget. Det skal jeg lige se, om jeg kan få in frame. Min blå bogside ser sådan her ud. Det var da et fint billede, de fik taget der. Det er ikke slemt, men det er nok ikke det billede, jeg selv havde valgt, hvis jeg stod for det. Jeg synes selvfølgelig, at vi sidder og tænker, hvad er en blå bog, eller hvad er pointen? Så er det bare en masse spørgsmål omkring hver person i ens klasse, som de andre i klassen skal besvare. Det kan fx være førstehåndsindtryk, dit citat, dit kendetegn. Nogle ting, som de andre i klassen har lagt mærke til omkring dig i løbet af de sidste 3 år, eller hvor længe du nu har gået i klasse med dem. Ja, så lad os bare gå i gang. Mit førstehåndsindtryk virkede som en nice pige samt sød at snakke med. Okay, det er måske et lidt generisk svar, men jeg føler, det er ret safe at sige, i og med, at man vil jo ikke være tavlig, når man først har mødt nogen. Så det giver god mening, at det er ens førstehåndsindtryk er. Men jeg var og er stadig ret generet, så det giver god mening, at jeg ikke var så udadvendt. Derimod er andenhåndsindtrykket kæmpe grinbider og snakker altid engelsk. Hun er super god til at tage en joke og altid frisk på noget ballade. Men hun er uden tvivl den største flab i flabernes verden. Ja, det er korrekt. Helt sikkert korrekt med, at jeg er en grinebider. Jeg elsker at grine, jeg elsker at have det sjovt. Det kan jeg ikke se nogen skam i. Og jeg snakker også altid engelsk. Der er bare nogle ord, der lyder bedre. Nogle udtryk, der er bedre på engelsk, end de er på dansk. Ja, jeg er faktisk ret flabet. Nogle gange er det ikke min vilje, andre gange er det virkelig meget med vilje. Altså, jeg ved ikke, er det flabet at være sarkastisk? Fordi så ja, så er jeg da absolut flabet. Så har jeg fået klassens afro. Dum en manke, skriver de. Altså ja. Jeg har det ret stort år. Det er mit kendetegn. Jeg elsker mit hår. Og jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden. Altså, det er virkelig en af de ting, jeg allerbedst kan lide. Og det er også det, som, hvad skal man sige, hvor jeg skiller mig ud fra alle andre, jeg kender. Personen om 10 år. Afroen er nu vokset 405% og har sin egen stat. Ej. Khadija bor i et overklassested i Australien og er manager for 5 Seconds of Summer. Hun har endelig fundet kærlighed med sin tall, dark stranger. Og de har nu 3 flotte børn. Okay. Men hvad var det, jeg sagde? Den er fra 2018. Det vil sige, det er i år er det 4 år siden, jeg blev student. Så jeg har stadig 6 år tilbage til at opfylde den her. Men ja, min afro er ikke vokset faktisk overhovedet. Jeg tror, jeg har haft det samme længde hår hele mit liv. Mit hår vokser ikke længdemæssigt,
men det bliver bare mere og mere krøllet, så det er jo super fedt. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at bo i Australien. Ikke fordi der er noget galt med Australien, men de har bare så mange dyr, hvor jeg er sådan lidt, nej. Og ikke bare med, at de har dem, de er sådan nogle kæmpe versioner af det, vi har herhjemme, og jeg kan slet ikke tanken om, det gør mig ked af det. De har kæmpe edderkopper og kæmpe slanger, og de er ikke bare ude i naturen, de findes i folks hjem, og jeg, nej. Det bliver et nej herfra. Jeg er manager for 5 Seconds of Summer. Okay. Det har jeg skrevet på, fordi jeg rigtig godt kan lide 5 Seconds of Summer, og det kan jeg også godt stadig. Om jeg skulle være band manager, det tror jeg ikke. Selvom det kunne være fedt. Jeg tror, det kunne være et virkelig nice job. Men jeg tror ikke lige, det er det, der er min kort. Og jeg har endelig fundet kærligheden med min tall dark stranger. Og jeg har 3 flotte børn. Ja, det kunne jo godt ske. Altså, der er stadig 6 år tilbage. Den næste kategori er citat og motto, hvor de har skrevet, at mit motto eller citat var "Your motherfuckers need Jesus" og "like", fordi jeg bruger ordet like ret meget. Det er sandt, det gør jeg stadig, det er ikke så godt. Men jeg vil helt sikkert sige, at jeg brugte det mere på gymnasiet, end jeg gør i dag. Og "Your motherfuckers need Jesus" er ikke noget, jeg rigtig siger længere. Det var mere en inside joke hos os i klassen. Og jeg brugte det mest i sammenhæng med, hvis folk fortalte en eller anden crazy historie om et eller andet, der skete til en fest, hvor jeg var sådan lidt help. Det var lidt ironisk ment. Det var ikke så alvorligt. Men det var lidt en inside joke. Og det vidste folk godt. Og så har vi min kendetegn. De har beskrevet hendes lille hårbøj, kæmpe skønne grin, har altid sin korshalskæde på, er ofte med i trafikuheld på vej til skole, ofte sparer med sig selv. I forhold til den lille hårbøj, skal jeg lige se, om jeg kan finde det her billede frem. Det er ja, en lille hårbøj med nogle striber på, som jeg har haft, siden jeg var barn. Og jeg har den stadig. Den er godt nok hjemme hos min mor, men vi har den stadig, så det er sådan lidt en mini-ting. Man kan jo så faktisk næsten ikke se den hårbøj på grund af min kæmpe mangel. Men den er der. Den hårbøjl brugte jeg også rigtig meget på gymnasiet. Jeg er gået lidt væk fra at have hårbøjler. Og som sagt, så er jeg en kæmpe grinebider, og jeg griner rigtig tit, og jeg griner højt. Og som vi nævnte tidligere, så har jeg et stort, fedt grin. Altså, den kommer vi ikke udenom. Og min korshalskæde, ja, den er her stadig. Og jeg kommer aldrig til at tage den af. Er ofte i trafikuheld på vej til skole, oftest med sig selv. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg plejede at cykle i skole, og på mystisk vis nåede jeg altid at køre en lille smule galt. Altså, om det så var, fordi jeg kørte ind i en pæl, eller om jeg kørte ind i nogle andre, eller bare væltede, fordi jeg drejede på skarpt. Altså, mulighederne er uendelige. Men det var heldigvis aldrig noget alvorligt. Og så har vi nok den bedste del af den her video, eller den bedste kategori i den blå bog, ifølge mig. Og det er den mest pinlige historie, eller største bummert. Hun blev engang fulgt hjem af en gammel herre efter en fest. Denne gåtur medførte, at mandens kone blev en anelse jaloux, da hun misforstod hændelsen. Og ægteskabet hang derefter i en tynd tråd. Hashtag homewrecker. Men det var overhovedet ikke det, der skete. Jeg føler, at jeg lige bliver nødt til at indskyde en lille storytime her, fordi ellers er det nemt at misforstå den her sektion. Og der skulle helst ikke være flere misforståelser. If you know, you know. Det starter ud med, at vi er til en fest, og jeg skal hjem. Jeg bor cirka 10 minutter væk på gåbanen, 5 minutter på cykel, og jeg havde taget min cykel med. Det skal så siges, at til den her fest har jeg drukket ufattelig meget. I forhold til, hvad jeg burde. Altså, jeg har aldrig nogensinde siden da været så fuld i mit liv. Og jeg gjorde det fuldstændig på egen hånd, hvilket er trist, men imponerende. Da jeg så skulle hjem fra den her fest, så skulle jeg jo selvfølgelig have min cykel med. Jeg kunne jo selvfølgelig også bare have ladt den cykel være. Men, altså stivlis her, insisterede på, at cyklen skulle med. Men det var så mørkt, og jeg var så stiv, at jeg ikke kunne se noget. Og jeg kunne ikke låse min cykel op. Totalt logisk begynder jeg at stortude, og jeg mener stortude, over den her cykel, som jeg tror er ødelagt. Og jeg ved ikke hvorfor, at jeg havde sådan et nært forhold til min cykel, at jeg begynder at tude over den. Men det er fint. Jeg begynder at trække cyklen hjem, som er låst. Så den her 5 minutter til 10 minutters tur
tager i hvert fald en halv time. Så jeg var nået cirka halvvejs på den her tur, der skulle tage maks 10 minutter. Man skal selvfølgelig ikke kende området, før det giver helt mening. Men jeg skulle igennem sådan en sti, hvor jeg så kom ud til nogle lejligheder. Og så skulle jeg op ad gaden til, hvor mit hus var. Og jeg skulle så forbi de her lejligheder for at komme hjem. Og det er så her, at jeg støder ind i den her mand. Og de har godt nok skrevet gammel herre. Han var ikke gammel i den forstand, men altså han var måske nogen af 30, så han har sikkert været. Han har sikkert været dobbelt så gammel, som jeg var. Og jeg var 16 på det her tidspunkt. Det var hen over sommerferien mellem 1. og 2. G. Så ham her kommer ud, klokken er måske 2 om natten-agtigt. Ham her kommer ud, og så han er så flink. Altså han er skidesød. Han spørger, om jeg er okay, fordi jeg går ligesom og tuder. Og så kommer han ud og siger, at grunden til, at han overhovedet kommer ud, var fordi, at han troede, at jeg havde fået tæv. Fordi jeg går og tuder på gaden klokken 2 om natten. Og jeg kan ikke huske ret meget af vores samtale. Det har garanteret bare været mig, der græder over den her cykel stadig. Så jeg har nok fortalt ham lidt om den her fest, og han kunne godt se, at jeg var pisse stiv. Så han har jo højst sandsynlig bare tænkt, okay, ved du hvad, jeg skal nok hjælpe dig hjem. Og så tager han min cykel og hjælper mig med at gå med den. Fint. Jeg kommer hjem, og det var det. Der sker ikke noget. Jeg har glemt mine nøgler. Det opdager jeg med det samme. Og så siger jeg selvfølgelig tak, fordi at han tog tid til at følge mig hjem. Selvom det ikke var langt. Det er stadig værdsat. Og jeg ringer til min mor, som er indenfor. Og beder hende om at komme og låse mig ind. Det er så næste dag, og jeg kan huske, at jeg står op. Og ikke lang tid efter, jeg står op, så ringer på døren. Og det er min mor, der tager den, for hun ved, at jeg ligesom er ikke okay i hvert fald. Jeg er pissebagstiv. Og jeg ser aldrig den her person ved døren, men jeg går ud fra, at det er ham her manden. Fordi at jeg får min taske med mine nøgler og andre ting, jeg havde glemt til den her fest. Og så burde historien ligesom slutte her, ikke? Den slutter ikke her. Så springer vi lige frem i tiden en uge frem til næste søndag, hvor det ringer på min dør. Den her gang sidder jeg faktisk ude i stuen, som er lige ved siden af hoveddøren. Så jeg går hen og åbner, og der står bare sådan en mand, som jeg føler, jeg aldrig har set før. Han siger ikke noget, og jeg siger ikke noget, og jeg har det sådan lidt, hvis du ringer mig op eller kommer til min dør, så er det fordi, du vil mig noget. Så forventer jeg også lidt, at du fortæller mig, hvad det er, du vil. Ikke? Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er sådan. Men så bryder han så tavsheden ved at sige, at det var ham, der fulgte på jer. Og der synes jeg selvfølgelig, det var pisse akavet, fordi jeg kunne overhovedet genkende ham. Jeg havde været så fuld, at jeg overhovedet kunne genkende den her person. Men jeg sagde selvfølgelig tak, fordi han fulgte mig hjem. Og så tænkte jeg, okay, er det bare det, du vil? Det virker lidt mærkeligt at komme til en eller andens hoveddør for at sige det. Men det var ikke bare det, han ville. Og så siger han til mig, I kid you not, jeg kan ikke finde på det her. Han siger til mig, min kone tror, at jeg har været hende utro med dig, den dag jeg fulgte dig hjem. Hvor jeg bare var sådan, oh no. Nej. Så du siger til mig, den her 30-something år gamle mand står og siger til mig, at hans kone tror, at han har været hende utro med en 16-årig pige. Og har spredt rygter omkring det i byen. Undskyld hvad? Nu er det noget, bare en tanke, jeg har. Men hvis du tror, at din mand på nogen af 30 år har været sammen med en 16-årig pige, at det største problem så ikke, at det er en mindreårig. Jeg spørger bare. Vil det ikke være det største problem i den her situation? Ja, selvfølgelig er det mega nederen, hvis han har været der utro, ikke? Men hvis det er med en 16-årig pige, så tror jeg, vi har et større problem. Altså, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Hvad siger jeg til det? Altså, det er jeg ked af, hun tror. Men det passer jo ikke. Jeg er lidt i tvivl om, hvad han havde forventet, jeg skulle gøre ved det. Altså, jeg er da rigtig ked af, at du har havnet i den situation, fordi du prøvede vitterligt bare at være et godt menneske og sørge for, at jeg kom sikkert hjem. Og at din kone har så lidt tiltro til dig, er faktisk lidt sørgeligt. Men så beder han mig om, at jeg skal skrive til konen på Facebook og sige til hende, at det var slet ikke det, der skete. Eller sådan bevis for hende, at der ikke skete noget. Og jeg så bare tænkte, det kommer ikke til at ske. Jeg kommer ikke til at skulle skrive til din kone, at jeg ikke har været i seng med din mand.
hvis hun går og spreder rygter, så skal hun da ikke have et navn at sætte i de der rygter. Og på det her tidspunkt har han bare stået i døren i hvad der føles en evighed. Og min mor, hun vidste ikke noget af det her. Og det ved hun heller ikke, før hun ser den her video. Men nu er det et par år siden, så nu kan hun ikke blive sur over det, kan hun? Nej. Og jeg tror bare, jeg siger til ham, okay, jeg skal nok skrive til hende, men jeg synes, du skal gå nu, agtigt. Jeg beder ham pænt om at gå, og lukker døren i og tænker, okay, hvad er det, jeg har rodet mig ud i? Og så går jeg tilbage til det der FaceTime-opkald med min veninde og fortæller hende, hvad der var sket. Og hun gik fuldstændig amok. Fuldstændig. Hun var sådan, nej, nu skriver du, skal overhovedet ikke skrive til den her kone. Du skriver til ham der og finder den der besked, han åbenbart har sendt til dig. Og den var der i min inbox, eller den der private box, når man ikke er venner, whatever. Og så siger du til ham, at det kommer ikke til at ske. Det er en beklagelig situation, du er havnet i, og det er jeg ked af. Men det kan ikke være mit problem, som den 16-årige i den her situation. Det må I selv finde ud af, og du skal ikke tage kontakt til mig igen. Og så tror jeg, jeg blokerede ham. Jeg sagde, jo, okay, jeg kan godt se, det der er en mega nede situation at stå i, at konen tror, at du har været hende utro. Men det er da også det, der ikke hedder at være den mindreårige, som står og... Altså, jeg ved ikke helt, hvad han ville have, jeg skulle gøre ved den situation. Ville han have, jeg skulle invitere ham til at bo i min kælder? Jeg er lidt i tvivl. Men jeg hørte så aldrig mere fra ham eller om det der igen. Men den her historie har jeg fortalt så mange gange. Altså, den er jo så latterlig, at man skulle tro, det var løgn. Og så synes jeg, at vi skal komme tilbage til den blå bog. Den næste kategori i den blå bog er scoringer. Og jeg har en på. Jeg har ikke tænkt mig at sige hans navn, for det føler jeg vil være lidt akavet måske. Og jeg tæller det heller ikke rigtig som en scoring. Det var til en fest hos en fælles ven. Vi stod og snakkede sammen med en mindre gruppe af nogle andre mennesker. Og så kan jeg bare huske, ud af det blå, så kysser han mig. Hvor jeg var sådan lidt, oh, okay. det skete så hurtigt, og det var så uventet, at jeg ikke nåede at reagere på det. Jeg stod der bare, og han havde nok tænkt, oh shit, det skulle jeg ikke gøre. Men det skete. Og det er også en situation, jeg kan grine af i dag. Og den sidste kategori, vi har i vores blå bog, er tre ting på en øde ø. Hvor jeg har fået BuzzFeed quizzes, den lille hårbøj og min storebror. Og ja, den lille hårbøj på det tidspunkt kunne sagtens have været tilfælde i og med, den altid var i mit hår. Kunne jeg også godt have fundet på at tage nogle BuzzFeed-quizzes med. Og en computer eller telefon. Ja, absolut. Jeg tager stadig BuzzFeed-quizzes den dag i dag. Og jeg synes stadig, det er fantastisk tidsfordriv. Og til sidst vil jeg tage min storebror med på en øde. Ja, udelukkende, fordi 1. jeg elsker ham. Og 2. han er bare så klog. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden min storebror. Og det var simpelthen alt, jeg havde for i dag. Jeg har fået set min blå bog igennem, og det var faktisk ret sjovt at ligesom gennemgå de her minder, som vi har haft. Og se, hvad var det nu, folk egentlig skrev, eller hvad var det nu, folk tænkte om en. Tak, fordi I så med, og husk at like og subscribe, og så ses vi i min næste video. Hej!